med jer. Jeg hedder Maria, og det her er min første YouTube-video. Velkommen til min kanal. Ja, jeg vil lige fortælle lidt om mig selv. Jeg er 26 år, bor sammen med min kæreste, lidt uden for Odense, på Fyn. Og så er jeg rengøringsassistent. Jeg glæder mig utrolig meget til at lære jer at kende os. Jeg har egentlig drømt om at lave YouTube i rigtig, rigtig mange år. Jeg har egentlig ikke rigtig turt at kaste mig ud i det, fordi der er mange... Der er lidt fordomme omkring det, og folk de skriver ikke altid pænt til hinanden over de sociale medier. Man kan jo som sagt nok ikke undgå, at der er nogen, der ikke kan lide en, og det er også helt okay. Min kanal, den kommer til at omhandle træning. Altså træning, det elsker jeg. Jeg har trænet i rigtig, rigtig mange år, og har et let øvet kursus, jeg har været på. Jeg har været lidt instruktør i mit tidligere motionscenter, jeg gik i, før corona kom. Så alt det grundlæggende har jeg styr på. Efter der kom corona, der har jeg ikke haft trænet i næsten halvandet år, men er kommet i gang igen, og jeg kan mærke, at det kribler, og jeg glæder mig til at se, at der sker noget med min træning igen. Det er en fed følelse, og jeg elsker det. Så ja, hvis I er til sådan noget, så kommer der helt sikkert til at være rigtig meget af de der træningsvideoer, og måske noget kost og træningstøj. Ja, lidt af hvert inden for den genre. Og så kunne jeg selvfølgelig også godt tænke mig at lave nogle underholdningsvideoer, nogle taste-test, lidt sjov med min kæreste, og I kommer med på nogle ture, hvor vi går rigtig mange gåture. Hvor min hund kommer med, Zoe, som I sikkert også får lov til at se. Ikke bare én gang, men nok rigtig mange gange. Hun betyder rigtig meget for mig. Jeg har haft hende i 8 år, så hun er en middelalderende kvinde efterhånden. og ja, jeg kunne rigtig godt tænke mig også at lave madvideoer. Jeg elsker at lave mad. Så ja, som sagt lidt forskelligt, og jeg er åben over for videoidéer, så I er meget velkommen til at skrive nede i kommentarfeltet, så skal jeg nok læse, ja uanset hvad I skriver, skal jeg nok læse jeres kommentar, men I er i hvert fald meget velkommen til at tilbyde med videoidéer. Det kunne være mega fedt, så jeg også ved, hvad I gerne vil se, men først og fremmest, ja, skal det jo selvfølgelig være noget, jeg kan stå inden for. Så jeg håber, I er friske til at ville følge mig. Så er I velkommen til at abonnere på min kanal. Jeg vil ikke lige love, hvor mange videoer, der kommer ud, men jeg har lidt en idé om, at en til tre videoer om ugen, det er ret realistisk for mig, fordi at, ja, jeg vil gerne tage det her seriøst, og jeg ved godt, hvad der skal til for at holde jer vil lige hænge på. Jeg håber, I vil se med i mine kommende videoer. Så er jeg selvfølgelig meget velkommen til at følge mig på Instagram. Jeg hedder Maria Bremerskov. Og der lægger jeg selvfølgelig videoer op af mit liv. Alle mulige forskellige slags billeder af det, jeg nu går og laver. Så hvis I kunne tænke jer at se lidt mere til mig, end når jeg bare lægger videoer op her på YouTube, så er selvfølgelig der, I skal følge med. Ellers så gå lige op og tryk på abonner-knappen her på min YouTube-kanal og slå klokken til, så I får notifikationer på, hvornår jeg lægger nye videoer op. Det kunne være mega awesome. Ja, her til slut har jeg lige en lille video. Jeg var ude at filme den anden dag, fordi jeg havde godt nok en computer, men den er efterhånden meget gammel, så jeg har været ude at købe en ny computer. Drømmecomputeren var jo en MacBook Pro, så den har jeg været ude at købe, og den er jeg rigtig glad for.
Og den er jo super god til at redigere videoer, og ja, og det man skal bruge til at kunne lave videoer til jer. Jeg har været ude og filme processen lidt i forhold til, da jeg skulle ud og hente min computer, da jeg skulle ud og købe den. Så hvis I hænger på, så kommer videoen nu. Hej derude. Nu har vi lige sat os ud i bilen og skal på vej ind til Power for at kigge på computer til mig. Ja, det bliver lidt spændende at se, om jeg skal have en computer med hjem i dag. Men det er i hvert fald det, der er planen, så må vi se. Men det er en MacBook Pro M1 2020 computer, jeg skal have. Skal du ud sammen med min kæreste? Jeg tror, det kan vi have siden af. Så fik jeg købt computeren og et sleeve til i brunt, som mørkebrun farve. Så blev det spændende at skulle hjem og starte den. Ja, så fik jeg jo købt min computer, som I så. Ja, det er lige helt gået op for mig nu, men jeg tænker, at når jeg kommer hjem og får gang i den, så skal det nok gå op for mig. Så lægger jeg den i computeren.